Jeg er i gang nu. Og der er han. It's a big croc! Hvad siger han? Hvad siger han til? It's the croc of cow. The Kraken. The kraken! Det er jo en 12 meter skede, vi har hævet op her. Øj! Ja, hvad så med de luder? Den er ikke særlig godt kroget. Nej, den er egentlig kroget af helvede til. Jeg kan forestille, at vi mister den snart. Hold da kæft. Det kæmper godt, da. Ja, det gør han faktisk. Men det er nok fordi, det er den, jeg fangede dengang, så den er stadig træt. Martin, den der pindgede, du fangede, ikke? Der er ikke så pondus i den. Den kom faktisk til at sidde der. Jeg ved også godt, det lyder vildere, end det nok er, men den har faktisk trukket os lidt over. Ja, det er godt nok lige ud. Kom nu ud derfra. Ej, nu har han fundet sin hule. Ja, nu har jeg fightet den i 6 timer snart, og det tager tid, det her. Det er godt, når man fanger. Næste måned, der tager vi jo mod. Ej, der er gren der. Kom nu ud derindfra. Ja. Kom nu. Jeg skulle fandme ned med at have haft en gadget med mig. Ja. Sluk det lortekamera. Nu skal den op.